Den kan jo lave en paddehat af. Ernst Christensen dyrker en hobby, der er lidt speciel. Nej, hvad siger I? Men den tidligere landmand går ikke bare forbi, når der er dyr i nærheden. Der skal også være tid til en bitte snak. Ernst har efterhånden travet mange kilometer i skovene omkring Hobro. Det kan være 2 dage i træk, og det kan være med en måneds mellemrum jo. Der bliver holdt et vågent øje med træerne i skoven. Ernst er på jagt efter det, man kalder sovende øjne, og posen er allerede godt fyldt op. Lige meget hvor jeg bevæger mig, så kigger jeg jo efter det. Du kan ikke lade være? Jeg kan ikke lade være, nej. Der står jo på egetræer inden, så der kunne jeg træffe. Jeg kunne finde noget også. Interessen for de små knopper, der skyder ud fra træerne, fik Ernst Christensen for år tilbage, da han var på et skovhold under FOF i Randers. Og der var vi på en udflugt ned til en skov nede ved Silkeborg, hvor der pludselig var sådan et par store knopper på et egetræ. Ja, det her er jo et godt træ. Og lige fra det øjeblik, så havde jeg faktisk interesse. Der er en der, og der er en der, og der er en der. Og så er der 2-3 stykker herover med mos på. Det er skyggesiden jo. De skal med hjem til samlingen, ja. Den her, det skulle egentlig have været en gren, men det blev det ikke. Det er også en, der har været død en gang, og så er det begyndt at gro uden omkring bagefter. Og det tror jeg også, de 2 andre her, de er. Se, de er levende der, men det derinde, det har været død, og så er det groet uden omkring igen. Der ser vældig interessant ud. Den tror jeg kan lave en saltskål af, fordi at der er både noget levende træ og noget død træ, så der vil blive meget farvespil i den der. Knoppen vil bare blive større, det vil aldrig blive andet. Nogle af dem vil jo så dø, og så går de ikke mere. Den skal limes på en klods, og så i en drejebænk. Så drejer man ud herinde i midten. Man kan tage barken af, og man kan også lade barken sidde, der hvor man ikke drejer. Er du lidt nørdet? Det er nok rigtigt nok, lad andre bedømme det. En gang, der tror jeg meget, jeg tænkte på, hvad folk de tænkte om mig. Det er jeg ligeglad med i dag. Så blev der godt nok sådan en platte der i træet der, men det har nu ikke noget at sige for, det har ikke noget at sige for træet. Det lever bare videre. Det er godt, jeg kan bruge forstierne også jo. Før de sovende øjne er klar til at komme i drejebænken, får de lige et par timer i gryden. Ja, der kan du se, den var varm i bunden. De skal koges først. Jamen, det har jeg fundet ud af, det er den nemmeste måde at tage barken af dem ud. Hvis man gør det med en kniv, så kan man jo komme til at beskade i overfladen. Specielt på hvor overfladen er så flot, så er det jo en skam. Så når vi så koger dem, så kan man tage barken af, imens de er varme. Og der behøver ikke komme salt i. Mens knopperne står og småsimmer, er det tid til at se Ernst Christensens imponerende samling af færdigbearbejdede sovende øjne. En hobby, han har brugt mange timer på. Mange hundrede. Men det er ikke arbejde, det er fornøjelse. Den store samling repræsenterer mere end 50 forskellige træsorter, hvoraf 7-8 af dem er fra udlandet. Jeg har en her. Den er faktisk tulipantræ fra New Zealand. Ja. Og den tror jeg ikke, man kan finde herhjemme. Der ligger faktisk lidt i hjertet. Den heroppe. Det er ikke sådan en. Det er en, der har groet på en gren og ikke på en stam. Den er fra et kirsebærtræ. Det er noget, naturen han har skabt. Og det synes jeg er fantastisk, hvordan naturen kan være forskellig. Altså alt det, man kan se i naturen her og gå og kigge. Der er også ting her, som ikke lige er de der sovende øje, men alligevel er en ting fra naturen. Den her har der været en gammel en indeni, som er rådent, og derfor er den blevet hul. Det er fra et bøgetræ. Den mindste, jeg har, det er den her. Og den er fra en rød eg. Og den største, jeg har, det er den, der ligger her på brændeovnen. Og den er fra en rød el. Den er fundet ude ved Havnø. Ja, nu tror jeg faktisk, de er klar, så nu skal vi prøve at tage dem op. Der er flere i den, men det er jo nok. Men de er jo varme. Nu slipper barken jo som ingenting, fordi den er kogt til. Hvis jeg prøver at skære det af, så kan jeg jo komme til at ødelægge det der fine mønster, det har nedenunder her. Se nu den her. Hvis jeg skulle tage det af uden at koge det, så kunne jeg komme til at beskadige det der flot mønster.
Så er de klar til at komme i drejebænken. Der kommer mønstret. Jeg har sådan en hel pose af de der sovende øje, som jeg fandt den sidste gang, jeg var ude at gå. Og så kan man sætte dem i her, og så lave dem flade i bunden her, så de kan sættes i derinde og drejes. Hver tirsdag og torsdag i en kælder under Vicecentret i Hobro møder Ernst andre, der har det til fælles, at de elsker at arbejde med træ. For mig betyder det rigtig meget, at man går herned og gør. Jeg var ikke interesseret i at have drejebænken derhjemme. Så havde man jo for øvrigt ingen til at spørge til råds, og heller ingen til at snakke med og drille. Hvordan laver du egentlig øren, Hanne? Jamen lige med du på. Det er kun næse, jeg har på. Ja. Nå, næse, undskyld. Jeg havde ikke lige set, at der ikke var en mere. Nå. Det er vel jysk, er det ikke det? Sådan med at gå og skubbe lidt til hinanden. Og mens Hanne fortsætter sit arbejde med at lave næsser, er Anders Stadsgaard, ham de i daglig tale kalder for værkføreren, ved at dreje et hoved til sin produktion af ender. Jeg kan godt lide at dreje guldregn og elm og rødenvirk. Så bliver jeg ved til, at jeg kommer ned til næsen passer. Har vi et problem, et eller andet, så er det altså Anders, der lige kan løse det. Han er geoløs. Anders, han er så tjenestvillig, så det er helt enormt. Jeg kan godt forstå, at hans kone er glad for ham. Ham kan vi ikke undvære det. Han må godt være værkfører. De små knopper, Ernst Christensen høster fra træerne i skoven, kan ikke bruges til hvad som helst. Den kan ikke blive til anden en paddehat, den her. Det er nok fordi, at det er faktisk det eneste, der kan blive af den. En paddehat og saltskål og andre skål. Den her, den er jo også af sådan et sovende øje, som så kan blive sådan en slags skål eller fad, eller hvad man nu vil kalde det. Og Ernst Christensen må efterhånden betegnes som lidt af en ekspert i fremstilling af paddehatte. Jeg tænker ikke 1000, det er helt forkert. Sådan vil det være her. Og eftersom den så er våd, så den skal lige stå i en par dage, inden så sætter man den i igen, og så pusser den op med sandpapir, og eventuelt giver noget madolie. Kan man få lidt ros? Men det er svært at få ros. Jo, Anders kan godt rose, og så siger han så, man, nej, nu det der, det kunne godt have været bedre. Ja, det kunne have været bedre, ja. Ja. Men vi har været ude af Ernst og se, hvad han har. Han har mange. Ja. Jeg tror, han har over 1000. Det er bare med at finde dem ude i skoven. Det er vanskeligt. Jeg har aldrig set dem på træerne. Vi skal ud til Valskøj der sidder jo en 7-8 stykker ude. Ja. Så sætter vi den ind på hylden, og så kan den tørre et par dage. Og så næste gang jeg kommer herned, så kan jeg puste den med sandpapir. Tilbage i hjemmet hos Ernst vokser samlingen af flotte paddehatte og smukke skåle. Men foreløbig er der ikke planer om at skille sig af med nogen af tingene. Jeg vil ikke sælge dem, fordi så skal jeg selv sætte pris på den, og så skulle dem, der skulle købe dem, så også have lov til at tage, ligesom de selv vil. Og det vil jeg ikke have den til, for der er nogen, jeg absolut ikke vil af med. Så der er samtidig nogen, der har fået nogen, og så må de selv bestemme, hvad de giver for dem, og de penge sender jeg videre til Kræftens Bekæmpelse. Men Ernst er altid på jagt efter nye knopper, eller sovende øjne, som han kalder dem. Ja, der er også et træ ned. Jeg har jo konstateret selv, at når jeg har gået og kigget i en skov og synes, nu er det meningen, nu skal du til hjem, tit en søndag eftermiddag. Og så ser jeg jo alligevel, at jeg holder ved en bitte skov og prøver at gå ind igen. Og det var jo egentlig ikke meningen, så mener jeg faktisk, at man er afhængig. Ja, i et træ, der kunne jo være en mulighed for, at der var en på den. Og det er der faktisk også. Der er faktisk 2 her. Der sidder en der. Det er sådan et sovende øje på det egetræ. Den her, den er der mos på, så den kan faktisk blive en fin paddehat. Ja, der er en til hernede. Ja, det er en af dem, der er døde. Derfor er træet helt mørk, og barken faldet af. Men den kan man også godt dreje af. Det var en mere til samling. Så er det med at prøve på at komme op og bakke igen her. Man har jo været yngre. Så længe jeg kan bevæge mig frit, så tror jeg, det fortsætter. Men jeg skal jo give det væk, som jeg finder fra nu af, fordi jeg skal ikke have flere skab sat op. Der sidder 2 der.